Finland. Landet med de tusind søer og landet, der har opfostret en hel del rallykører efterhånden. Et land, hvor firehjulstræk ikke er noget, man har for sjov, men fordi man har brug for det. Og et land med meget kolde toiletter. Og findes der så et bedre sted for Subaru at præsentere deres helt nye Forester? Designmæssigt er det dog de færreste, der vil lægge mærke til, at der her er tale om en helt ny bil. Bagfra kan designet bedst beskrives som en blanding mellem Toyota RAV4 og en skål koldt klar suppe, og forfra minder det mest af alt om en meget overrasket torsk. Men det kan egentlig også være lige meget, for med en målgruppe primært bestående af skov- og hestefolk, så er det køreegenskaber og brugsværdi, der er i højsædet. På præsentationen var der adgang til at køre i to modeller. På landevejen foregik det med Subarus prisvindende bokserdiesel, 6-trins manuel gearkasse og selvfølgelig permanent firehjulstræk. Forester kommer ikke til Danmark med automatgear og dieselmotor i kombination, men med en så momentstærk motor kan det sådan set også være lige meget. I 5. gear fra 50 km i timen trækker bilen jævnt og fint og efterlader et meget flot indtryk. I Danmark bliver det muligt at få Foresteren med tre forskellige motorer. En 2,0 benziner med 150 heste, en 2,0 diesel med 150 heste og en 2,0 turbobenziner med 240 hestekræfter. Og det var den motor, der lå i bilerne, som vi skulle prøve på den udfordrende offroadbane. Efter en kort briefing fra Subarus instruktør, gik det løs på offroadbanen. Og igen med permanent firehjulstræk, men denne gang pigdæk. Foresteren har en imponerende frihøjde på op til 220 mm. Og kombinationen af en meget stiv karosse og et nyt system kaldet X-Mode, gør faktisk, at Subaru'en er nærmest uovervindelig. Det er ligegyldigt, hvad du smider i hovedet af den, den æder det. Selv stejle stigninger på op til 40% bliver forceret uden specielt meget drama, og hvis man ikke lige klarer det i første forsøg, så må man jo prøve igen. Subaru regner med at sælge 1000 biler i Danmark i 2018. Til sammenligning solgte de i 2012 64, så det er noget af en opgave, de står foran. Og noget af det, der skal hjælpe dem med at nå det mål, er at øge kendskabet til Subaru, løfte imaget og få flere forhandlere. Desuden kunne Subaru jo overveje at overtage nogle af de kunder, som Saab efterlod, da de lukkede. Kabinen har også fået et seriøst kvalitetsløft, men er stadig ikke helt på højde med bilens konkurrenter BMW X3 og Audi Q3. Priserne kommer til at ligge 30.000 kroner lavere og ligger nu mellem 390.000 kroner og 600.000 kroner for den absolutte topmodel. Præsentationen finder sted den 9. og 10. marts, men hvis du ikke kan vente så længe, så kan du tage ud til en af Subaru-forhandlerne og få et rigtig godt tilbud på den forrige model.